Hej. Hør, okay. Nej. Vi spørgsmål 1 op nu her. Hvilke forhold og hændelser førte til Octavians magtovertagelse? Det startede med, at Italien forbundsfæller, de går oprør mod overherredømmet i Rom, og de starter en 2-årskrig, som oprørerne rent faktisk ender med at vinde. Og det vil sige, at der kommer mere politisk ligestilling i sådan generelt set i Rom. Og herefter, som er 50 år før Kristus, så bliver Caesar så ved en sammensværgning udnævnt til konsul og statholder i Gallien. Og Caesar han erobrer så en masse af Gallien og helt frem til den flod, som er kaldt for Rhinen. Og det giver ham en masse rigdom og magt, fordi han nu besidder en masse nye land og sådan noget. Og det er hans, kan man sige, kolleger, de andre politikere meget skeptiske overfor, og de gør modstand, hvilket resulterer i en ny borgerkrig. Caesar vinder den her borgerkrig, men på trods af det, så er der stadigvæk politisk uro, og det ender med, at hans politiske medembedsmænd, kan sige, de myrder ham. Og det fører så til, at hans søn Octavian overtager hans plads som konsul. Ja. Nå, var det spørgsmål 2 eller 1? Det var så skal jeg have spørgsmål 2, og det er, hvordan kunne Octavian / Augustus fastholde sin magt? Og der gjorde han ligesom nogle forskellige tiltag, for at han skulle fastholde den her magt. Og en af dem, det var blandt andet, at han lod republikken bestå. Sådan at det ligesom virkede som om, at de her senatorer, de stadig i overklassen jo, stadig havde magt. Men reelt set så havde de ikke magt, fordi at Augustus han brugte så meget af sin sådan, autoritet og ethos til egentlig at styre alle beslutningerne. Men formelt set så havde overklassen stadigvæk magt. Så han brød ikke med republikken. Udover det så varetog Octavian selv alle de her vigtige embeder. Og det var ligesom med til at viderebygge hans ære. Altså sådan, hans ære blev bare større og større, alt efter mange embeder han ligesom varetog. Og det var også derfor han skiftede navn til Augustus, som jo betyder den ophøjede. Så han fik ligesom den her gudestatus blandt romerne. Og udover det, så oprettede han også sådan en administration, som skulle sørge for, at hele Romerriget ligesom havde de samme forhold, hvilket gav stabilitet og sådan dynamik over hele Romerriget. Det var ligesom det, han gjorde. Ja. Foretræk. Og 3 korte kendetegn til den tidlige kejsertid under Augustus. Det var fred. Han formåede ligesom at opretholde en vis fred. Og økonomisk fremgang. Samt også overordnede ordnede forhold i hele Romerriget. Ja. Jeps. Og det vidste det. ja, tak for det.